Hej, Pulviking her. I dag der skal vi snakke om alkalinitet, pH og klor. Det er selvfølgelig noget pjat det her. Altså, man kan jo sagtens ordne kemikalier uden at skære sådan noget lort herpå. Så skal vi ikke lige tage den en gang mere. Hej, Pulviking her. I dag der skal vi snakke om alkalinitet, pH og klor. Når man er pool, så er det jo vigtigt, at selve vandkvaliteten den er i orden. Det skal jo være sundt og bade i det her vand. Og det er der alkaliniteten, pH'en og kloren kommer ind. Og udover det selvfølgelig skal være sundt, kan man sige, at bade i vandet, jamen så ved at have de rigtige værdier, så undgår man også, kan man sige, skader på sit udstyr eller på pooldelen. Alkaliniteten, ja, den hjælper sådan set med at stabilisere pH-værdien, så den ikke svinger op og ned. Man kan sige, at alkalinitet det er egentlig en betegnelse for de alkaliske stoffer, som er nede i vandet. Har man en rigtig alkalinitetværdi, så vil det altså være med til at stabilisere pH-værdien, så den ikke svinger op og ned. Derudover, så hvis den også er rigtig, så undgår man altså også, at der kommer, kan man sige, korrosion på de her metalliske dele, der eventuelt kunne være i poolen eller omkring selve pooldelen. Værdien for alkaliniteten skal ligge mellem 80 og 120 parts per million. For at regulere alkaliniteten, så kan man bruge det, der hedder Alka Plus. For som regel, så er alkaliniteten, hvor det går galt, det er, at den er for lav. Bliver alkaliniteten for høj, så er det, at man bruger pH minus og laver en stor koncentration af det i en spand og sætter det ned, uden at pumpen den kører i cirka et døgns tid. Det er med til at få alkaliniteten nedad. Hvis du skal regulere din pH-værdi, jamen så er det, du bruger pH- eller pH+. Så er der også nogen, der bruger syre, uden jeg vil komme nærmere ind på den del, til at regulere den nedad. pH-værdien er den, vi skal have fokus på, når det er sådan, vi snakker om, om det er sundt at bade i det vand, vi har. Når pH-værdien den ligger på 7,0, så er det der, man siger, at den er neutral. Ligger pH-værdien under 7, jamen så er det, vi snakker om, at vandet begynder at blive surt. Ligger den et stykke over 7, jamen så er det, at vi kalder, at den bliver basisk. Så en korrekt pH-værdi skal altså ligge mellem 7,0 og 7,4. Hvis pH-værdien den er for lav, så når det er sådan, at vi bader, så kan det irritere huden, og det kan begynde at irritere øjnene. Og er pH-værdien for høj, så er det de her kalkudfældninger, de kommer, og så er det også der, at der kommer alger. Kloren, den bliver brugt til at slå bakterier ihjel, og det vil sige, at den slår bakterier ihjel for det, vi kommer i vandet, når det er sådan, vi bader, og så undgår vi jo så også algerne, fordi det ligesom er kloren, der er med til at slå det ihjel. Og kloren, den skal man huske, at den skal altså vedligeholdes jævnligt. I skal holde øje med den værdi mest af de tre. Men når det så er sagt, så alle tre værdier, det er jo naturligvis noget, man skal holde øje med. Men som udgangspunkt, så vil jeg sige, at pH-værdien og klorværdien, det er dem, I skal holde allermest øje med. Alkaliniteten, den vil jeg sige, den skal I først holde øje med, når I starter op med en pool efter en vinternedlukning. Der er det rigtig godt lige at tjekke den. Kommer der et stort skybrud, hvor der kommer nogle andre ting ned i vandet, så måske tjek den også der. Men som udgangspunkt, hold øje med jeres pH og jeres klor, og en gang imellem jeres alkalinitet. Om I bruger stabiliseret eller ustabiliseret klor, det er sådan set græskatolsk overfor. Men det, jeg vil dog sige, det er, at hvis I bruger klorgranulaten, altså til at chokke poolen med, så skal I være klar over, at når I kommer kloren i, jamen så er der altså tilsat kalk. Og det betyder, at i det øjeblik, I smider klor ned i jeres poolvand, så vil jeres pH-værdi sådan set også stige, fordi kalken den har indvirkning på det. Så når I skal regulere på de her værdier, så husk at have jeres måleudstyr i orden, og stol på de tal, der kommer frem, når I tester jeres vand. Og så lige en sidste ting. Hvis du kunne lide den her video, så husk lige at trykke like, og så gå ind på min kanal bagefter og abonnere på den. Ellers så kommer jeg og tisser din bule. Vi ses.